Ugens trippel kommer fra flot gevinst i sidste uge, hvor vi ramte over odds 9. Helt så højt er væk op denne her uge, men vi har tre kampe til jer her, Jakob. Hvad skal vi spille på? Starter med Leverkusen, som er ny træner og har brug for at komme ud for at få en god start på sæsonen mod lokalrivalerne. Hjemmesejr til os to. Og så spiller vi totalt, at Atletico Madrid slår bundproppen Huesca, selvom Huesca vandt deres seneste hjemmekamp. Morarenta har tabt 10 af deres seneste 11 udkampe mod de tre store i Portugal. Hjemmesejr til Sporting. Og sådan med et boost også på 10% over odds 5 den her gang.